Her sammen, det er Skype, jeg har City Coins i baggrunden, det kan ske, og det er Demon's Freeze. Jeg elsker Demon's Freeze, og jeg er tilbage efter en god weekend sammen med drengen nede i den omkring Odense, men som fodbold nede, som fodboldstop, så ja. Men det er derfor, og det sagde jeg vist også i en tidligere episode, og vi fik noget godt armor, så skulle bare lige over med så kan vi slå ham ned i laveren. Skal vi være frække, gør det? Ej, okay. Og sådan, burn, baby, burn. Okay, han tager ikke vores rute, så det er fint nok. Lad ham bare leve. Vi lader ham leve. Men han kommer til os. Han løber bare. Fuck, det kunne egentlig være sjovt, hvis det var, vi nåede at slå ham ud. Okay, fish him up. Skal bare lige give noget damage, så punch vi lidt af det. Det er ikke damage, men bare lige så slå mig ud. Man dør, nej jeg ved ikke om man dør, hvis det er, at kun er helt løs tilbage, og det tager ikke en fisk, der er rundt af. Det tager jo på noget sådan lidt en glitchy-agtigt, så jeg er ikke helt sikker. Shut up. Yep. Ja. Okay, men det er bare på næbet for dig. Nå. Shut up, face. Nej, lad være. Du skal ikke bande så meget. Det plejer du vel ikke at gøre. Jeg bandede det, det var et engelsk bandord. Jamen, det er også et bandord. Det synes jeg ikke. Jeg kan allerede lave et iron, så det er nice. Men Philip, jeg kommer ind på FC'en bagefter, det er fordi, jeg skulle lige bare lige lave survival games lige nu. På grund af, at jeg ikke har kunnet optage det i hele weekenden. Okay. Ja, nu skal jeg bare ind til den middel og få craft i iron. Men Philip. Yes. Skal vi ikke snakke lidt om SMP-serveren? Jo. Men ja, vi spiller stadigvæk på SMP'en, og ja, der er ikke særlig meget sådan... Jo, den host jeg havde før, den virkede, den gik ned, så jeg fik en ny server fra et andet sted af, så... Men det er samme... Hvilket host er det? Det kan jeg sgu ikke huske. det er ikke Cube host, vel? Jeg ved ikke. Nej, det tror jeg ikke, det er en dansk host. Nå. Men... Det hedder ikke sådan noget med hosting.dk eller sådan noget? Jo, det hedder et eller andet hosting. Anden gang i træk, jeg får et iron server til det, eller anden game i træk. Men SMP'en, der kommer op lidt snart her senere efter det her game. Og så Philip, så optager vi lidt derindfra, ikke? Jo, vi vil nok pre-recorde det hele. Ja, vi pre-recorder nogle episoder og sådan noget. Så det vil der komme, der vil komme en del pre-recorded episoder og sådan noget. Sådan så hvis der vi skal et eller andet og sådan noget her fremad i ugen og sådan noget. Ja, så kan vi bare lige lukke det, og så bare lige se. Ja, så laver jeg et par pre-records og sådan noget. Okay, der er kun 7 plads tilbage, det er bare klar, hvorfor det er så svært at finde folk. Jeg håber det er okay. Hvad? Jeg siger det. Jeg håber det er okay. At hvad for noget er okay? Den måde vi snakker. Nå, ja. Du skal jo være dig selv, Billy. Så kan jeg ikke snakke med dig. Hvorfor? Det er jo bare nice. Someone hiding on the mountain. Wow, okay, han er der. Mama, jeg gider ikke være her, når det er, at jeg bliver plukket efter. Mama, do the one. Ham der, han skal dø for kroppen, skal. Jeg skal bare lige finde vejen op. Okay. Ej, altså, så er der jo ikke nogen steder, man kan komme op. Det er jo smart, hva'? Det er okay. Mama. Han fik del med på ham der. Okay. Der. Skal vi lige craft det så.
Iron Sword sammen. Iron Sword. Og så bow, kylling, den skal ikke på os. Har vi ikke en pænere hjelm end en ting? Det tror jeg ikke. Ja, okay. Nej, i stedet for cookies. Mama says okay. Kommer ikke nogen der. Mama. Okay, 6 players, så skal nok. Do the one. Okay. GG, man. Hvor er Ja, okay, lige med GG. Okay. Det var heldigt nok, ham han ikke var særlig god. Okay, det er også en der. Han er kun leder, så ja. Det var ikke særlig svært nok ham. Det bliver det nok ikke. Det kan jo være, at han er god, det ved man aldrig. Du sagde lige, han var ringe. Nej, men jeg sagde, at han er nok, så er han nok ikke så svær nok. Hvad det er, han er en leder guy. Nå. Hvad er du? Hun er der. Jeg ser ham. Faithful. Minecraft Texture Pack. Han havde fucking diamond. Nej, så faldt den bare helt ned. Oh my god. Så var det lige præcis en diamond, som der faldt helt ned. Lol. Det skal bare ned, når det sker. Ja. Kunne den lande på en bro eller sådan noget? Nej, det gjorde den ikke. Vente den via vejen. Der var min kager. Nej, det er lige meget. Og den. Eller den, okay. Og drenge, hvis I ikke har lagt mærke til musikken, så er det Tobu Lightness. Bare gå ind og søge på den video, så finder man den også. Okay, let's get down from here. Men Philip, du er inde på SMP lige nu, okay? Er du ikke? Jo. Okay. Grunden til, at jeg lige snakkede så mærkeligt der, det er jo på grund af, hvad var det nu? At jeg var mega tæt på at falde ned i lavaen. Han er mærkelig. Undskyld. alle er på en måde mærkelige. Ja, især dig. Ja. Det er faktisk godt at være mærkelig bare på den gode måde. Altså... Jeg er ikke noget mod mærkelige mennesker, bare det på den gode måde. Bare det ikke er sådan mærkeligt på sådan virkelig crazy noget. Bare det ikke er den der virkelig crazy mærkelig, you know. Ja, ligesom dig. I'm crazy. But baby. I'm crazy baby. You're crazy, but baby. Things are there you go. Sang du lige mig dingse? Hvad? Sang du lige mig dingse? Det var tæt på, at jeg faldt ned der. Fuck det. Jeg hader at gå i et sted af spille stream. Jeg ser en. Nå, han har det der sword der. Det der virkelig, det der sword. Du kender det godt, ikke, Billy? Det der enchanted iron sword, der man kan finde. Ja. Det. Watch out! Lol, på timerne. Det håber jeg ikke, at de gør. Nå, okay, de timer ikke okay gøre. Der er nogen der. Nej, det var der ikke. Turn down for what? Turn down for what? Okay, kom. Okay, ham der kommer. Come at me, bro. You is so up. Nå, okay, pisse den pæl ikke ned i lavaen, jo. Nej, jeg kan komme her. 2 sekunder, jeg går lige ud sådan, jeg går lige ud på min skærm. Okay. Det er så grimt. Ja. Okay, let's go. Okay, vi har 4 cookies. Så er det altid cookies, det er fucking vilde. Cookies, de er bare vilde. Nå, det er lol, jeg vidste ikke, at det også var på Demon's Breeze. Nå, okay, på Demon's Breeze, så kan man åbenbart bare godt på, har vi egentlig items nok? Det er sikkert den sted. Ikke diamond, helvede. Sådan der. Og det der, det var en til 1. Okay, den der med, hvad er det nu, Stone Displayen der, det er en, hvad er det nu, til 20, det er det nok. Så skal man nok være teamless, der man kan få det, eller man skal kunne få det. Der var en, der døde. Det er så
er der deathmatch, drenge, 2 kills på vejen, det skal nok gå. Okay, det er bare lidt noget, jeg kører ikke særlig mange FPS, når det er, de også har skyvet med sådan noget. Så ja, drenge, det går nok. Med 6 arrows og en flint med steel iron sword fishing rod, så går det nok. Bare swing med fish. Særligt giver lige ham der lidt bow damage. What the F? Hvad sker lige for ham der? Ja, det ved jeg ikke. Han stod bare helt stille. Jeg tror han lækkede. Nå. Come on. Okay, nu har han bare fået taget damage. Hvad er det til deathmatch? Det er mega fedt. Så han bare ikke fuld liv med jer. Vi har lige brugt alle vores arrows, så det er nok. Okay, jeg er faktisk. Lol. Okay, så der. Det er bare fordi jeg ikke gad at have lidt til at gå efter mig. Ej, vi har måneds Bare for at være dårlig styr. Okay, Installere biler. Okay, godt, den går efter ham der den anden. Get ripped, bitch. Okay, vi tager lige ham der Sarah. Kom så. Mama said it's okay. Fight your bitches. Mama said this is you the one. Nej, hvorfor er det altid mig, der skal lave en offensiv træk? Jeg hedder det, at det er mig. Okay, vi holder os bare sådan siden af det. Mingo, hvorfor skrider du så ikke bare fighter med det? Nej, men jeg lader dem bare fight. Ja. Og så clean up er det bare. Og det er sjovt. Er det sjovt? Ja. Okay. Det synes så er der clean up. GG, drenge, vi vandt. Slutter vi lige af med full iron armor. GG, drenge. Og så er der screenshot. Og mig og Mathias, eller Sky Galaxy, vi kommer nok til at lære noget UHC, Speed UHC. Hvad er det? Det ved du godt. Men jeg vil gerne sige tak fordi I gad os til med her i MC Sky Galaxy.dk. Nej. Vi ses, alle drengene.